Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video, der vil jeg så simpelthen fortælle, hvordan jeg har fået arbejdet ude på McDonald's, og hvad jeg har gjort, og hvordan det faktisk går derude med at faktisk arbejde, altså om det er sjovt, og også lidt af, hvad jeg laver. Så hvis I er interesseret derude til at få et arbejde på McD, så lidt med her. Jeg tænker, vi skal starte helt fra starten af. Altså, jeg faldt over, at der var nogen, der sagde til mig, at man kunne arbejde på McDonald's som 13-årig. Så tænkte jeg lidt, jamen ved du hvad, altså, jeg er 13, så skal jeg ikke lige undersøge, om det faktisk er rigtigt, eller om det var fake. Så jeg gik ind på Google, som alle andre mennesker gjorde. Kan man arbejde på McDonald's som 13-årig? Ganske rigtigt, så stod der på Google, yep, det kan man. Så jeg var mega excited. Jeg gik ned til min mor, sagde, mor, jeg vil rigtig gerne arbejde på McDonald's. Så sagde min mor så, Charlie, du er for ung, ikke også? Mor, nej, jeg er ej. Se selv her på Google. Jeg kan arbejde bare ude som 13-årig. Så kørte vi faktisk ikke videre med det i lidt tid, før jeg faktisk tog det op igen og faktisk skrev en ansøgning. Og nej, jeg skrev ikke online, som mange andre vil gøre. Nej, jeg skrev det på papir, printede det ud på en printer, og i stedet for at sende den over mail, så gik jeg direkte ind i restauranten og gav den til chefen. Det tænker jeg bare var sådan lidt smartere, fordi så var jeg sådan lidt sikker på, at den faktisk var afleveret til den rigtige. Så det er et råd for mig. Lad være med at sende den over e-mail eller sådan noget. Gå direkte ind i butikken og sige, det her det er en ansøgning til McDonald's, eller hvor I nu I arbejder hen til. Altså, jeg arbejder bare på McDonald's lige nu, så jeg prøver bare lige at fortælle, hvordan det går og hvad jeg gør. Så gik der rigtig lang tid, før jeg fik svar. Der gik faktisk sindssygt lang tid. Der gik over en måned. Men jeg fik at vide, det var fordi, der var travlt derude. Så blev jeg ringet op. Og så blev jeg tilbudt at komme til jobsamtale. Så var sådan et skridt længere i hele historien. Så jeg var virkelig sådan, okay, jeg er altså tæt på at få arbejdet nu, ikke? Men på en anden side, det var jeg så overhovedet ikke. Men så kom jeg til den jobsamtale. Og så tænker man nok, jamen altså, skulle I ikke sidde inde i et lagerrum, eller inde på medarbejder, det der personalrum der. Nej, vi skulle sidde i restauranten, så det var sindssygt akavet at sidde der og både have jobsamtale, sidde og snakke privat, imens andre de bare sad sådan her. De sad bare og spiste. Så man skulle virkelig bare lige holde masken og bare lige tænke, og så man skulle bare prøve at glemme, at der var andre mennesker. Om der var larm? Ja. Der var masser af larm. Både drenge og piger, der skreg, og børn, og jeg ved ikke hvad. Så efter jobsamtalen, by the way, det gik godt, ikke? Det gik godt, fordi hvis det ikke gik godt, så ville jeg nok ikke have haft arbejdet, vel? Så var jeg så fjernet med den jobsamtale der. Det var så en times tid. Så gik der endnu længere tid, før jeg blev ringet op. Så en dag, da jeg sad med min fætter Norder, ham her. Jeg har faktisk lige lavet en video, der hedder Prank Bro. Gå lige ind og se den, der vil være link til den lige nede i beskrivelsen. Så sidder vi og spiller FIFA. Så siger jeg for sjov, hey Nora, tror du egentlig, at de har ringet ud fra McDonald's? Så tager jeg min telefon op, og min telefon var på lydløs. Jeg ved ikke, hvorfor den var lydløs. Så tror jeg, den op sådan her. Nora, de har ringet. De har ringet. For 5 minutter siden, så skynder jeg mig ind i det rum, der hvor jeg har mit trommesæt, hvor jeg også har filmet masser af videoer. Så ringer jeg så. Jeg er ikke glad, du snakker med ham. Ja, hej, du snakker med Charlie. Ja, hej. Jeg vil rigtig gerne tilbyde dig jobbet. Så var jeg bare sådan. Tusind tak. Og jeg var helt, jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle sige.
Så jeg gjorde bare det, som alle andre vil gøre. Bare sagde ja, og så fik jeg endnu flere ting, jeg skulle huske og alt muligt. Og så kom dagen, hvor jeg skulle ud. Og så skulle jeg lære, hvordan man skulle gøre, ikke? Altså sådan lære. Alle de ting der, som jeg lærer og alt det der, det kommer i part 2. Fordi der er nemlig en part 2. Den kommer også meget snart. Men det her, det er så simpelthen part 1. Så fik jeg selvfølgelig også noget tøj. Og nu prøver jeg lige at vise jer det, for jeg har det lige her. Altså, jeg arbejder på det også. Så, vi kommer her. Vi kan starte med skoene. Altså skoene, ikke også? Det er altså lædersko. Altså sådan nogle her røde, som ikke er noget som helst. Jeg tror, det er McDonald's, der producerer dem faktisk. Jeg tror ikke, de køber dem for noget mærke. Men de er meget behagelige at have på faktisk. Og det er også dem, jeg går med, 4 timer, når jeg er derude. Og jeg har ikke fået nogen vabler endnu, så hehe. Nå. Men så har jeg selvfølgelig også en butterfly. Jeg skal sidde sådan her. Rundt om her. Sådan her, ikke? Jeg føler mig lidt, man sådan skal til bryllup eller noget andet, ikke? Så det har jeg også. Og selvfølgelig, så går man ikke bare rundt i underhyler og vasker bruger og laver pomfritter og aflevere mad. Vi har selvfølgelig også sådan nogle her bukser her. Det er bare nogle helt almindelige sorte bukser, der er ikke så meget af det. Og så har vi selvfølgelig også en t-shirt. Og nu skal I godt se efter, for det er ganske rigtigt. McDonald's. Det er syd på trøjen. Og her. Hvis jeg lige kan få lov her. Der. Her står der da ganske rigtigt. Charlie. Nyt i job. Det nyt i job, skal jeg forhåbentlig snart væk, ikke? Så det er mit navneskilt her. Og sådan her ser jeg ud med hele outfittet på. Ja tak, mand. Så det er edmanedma. Det sygeste er det sygeste. Som også skal sidde her. Tænker jeg da. Så står der så simpelthen Charlie nyt i job. Så da jeg så fik svar, så skulle jeg ud og lære, hvordan man gjorde det hele. Men alt det tager vi i part 2. Vi kom ind på lærerværelset, og der sad jeg med 2 andre gutter, der er også blevet ansat, så jeg var ikke den eneste. Så skulle jeg skrive ned på noget helt masse. Så skrev jeg ned på det, jeg skrev ned på det, jeg skrev ned med det, jeg skrev ned med det. Og jeg gider ikke at sige, hvor meget jeg får i løn. Det kan I selv gå ind på Google og søge efter. Men jeg skal lige sige, at Google har ikke ret i, hvor meget vi tjener. Så, men jeg vil ikke sige, hvor meget vi tjener, fordi det er nok lidt. Ja, men så skulle jeg skrive ned på det, og så skulle jeg skrive noget på et eller andet premiere, et eller andet store fest eller sådan noget, hvor jeg tager sådan 50 kroner i min løn eller sådan noget, på sådan noget rigtig fedt noget, som McDonald's arrangerer. Så tænkte jeg så, hvorfor ikke? Så gjorde jeg så det, og så skulle jeg oplære 2 gange. Altså, så min første arbejdsdag, det var sammen med en anden en, som havde været derude i mange år. Og så skulle jeg også det 2 gange igen, så. Det var sådan, det gik, og nu kører jeg for mig selv, og arbejder helt selv derude og går selv. Og det var meget svært i starten, og det er også meget svært stadigvæk. Men jeg begynder, det er ikke så godt, men jeg begynder lige så stille at tænke, jeg skal bare på arbejde nu. Så jeg begynder faktisk ikke særlig meget at glæde mig. Jeg gør det faktisk for at faktisk gå på arbejde og tjene nogle penge. Så ja. Det tror jeg var alt for part 1. Hvis I vil se part 2, så skal I like den her video. Og hvis I også vil arbejde på McDonald's, så skal I 100% se part 2 af den her. Af arbejder på McDonald's.
hvor I får meget mere at vide om gode råd og alt det der. Det får jeg at vide meget mere i part 2. Men så er der ikke andet end at sige, end at see you later, alligator. Waze!